Hvordan går det? Fint nok, skal vi videre? Det skal det. Er du færdig? Nej, men det kan være lige meget, det er bare lektier, så... Det skal der også være plads til. Ja. Nå, men jeg hørte Supreme, de dropper om lidt. Ja, det er sgu fedt. Er der noget, du har tænkt at købe derfra? Ja, sådan en lang med polo eller sådan en lang sleeve. Hvad med skoene? Nej, de tænker jeg ikke lige på, når jeg lige har købt nogle nye. Ah, okay. Hvordan går det så her for tiden? Jeg har faktisk fundet en. Fortæl. Altså, hun er altid klar på at gå en tur. Uha. Så, og hun er bare de perfekte former, så bare farven den er bare helt perfekt. Ej, det er godt at høre. Så, hun er bare nem at vise frem, og alle mine venner kan bare godt lide hende. Og det er da fedt. Det er altid positivt. Ja, og så er hun bare en af de sjældne, bare virkelig svært at få fat i. Ej. Det er godt at høre. Ja, og hun koster mig også virkelig kassen, men hun er virkelig det værd. Uha. Det gør piger jo. Vil du se hende? Ja, meget gerne. Okay, jeg har den faktisk lige med her. Okay. Hvad synes du om den? Du ved godt, det man gerne vil have, det er bare ikke i orden, det der. Jamen, jeg kunne bare ikke lade være. De er jo så flotte. Jamen, det var ikke vores aftale. Jamen, prøv at se dem. De kunne bare passe mig perfekt. Men det er jo ikke i orden, Asger. Jamen, det må du sgu undskylde, mand. Jamen, altså, det er jo bare ikke i orden. Kan jeg gøre noget godt for det? Det tror jeg ikke. To sekunder. Det er lige mig der. Ja. Så finder noget rigtig til imens. Okay, fint nok. Jeg vil... Kan jeg tage noget at drikke til os? Nå, tak. Og det er okay igen med det der med skoene. Okay, det er jeg glad for, du synes. Ja. Godt. I hvert fald godt, vi kan være venner. Ja. Skal vi drikke det sidste? Jo, det kan jeg nok godt. Er det galt? Det smagte mega underligt, det her. Ja, det er hævn for at købe skoene. Dø, motherfucker. Hvad så, Signe Butler, Nietzsche? Man skal lige vinde. Ej, stop! Yo, what up, bitch? Det er Mandela. Gør det godt? Ja, man. Skal vi gå? Ja, man. Fuck, bare ikke har taget på det. Ah, Shit, det kigger på mig. Er du færdig? lige om lidt. Hvad er du en aftale? Ah, shit. Ja, jeg ved ikke lige helt. Altså, jeg har startet den, Asger. Prøv lige at vente. Det er jo saftevand.